Mit navn det er Rikke Nielsen. I efteråret der fører vi et par workshops af hos lederne, hvor det er, jeg giver dig alle værktøjerne til at komme til langt flere jobsamtaler, og så følger også landjobbet. Responsen på kurset var sidste år, det er i hvert fald noget af det, som jeg ofte måler på, det er, hvor meget folk kommer op og spørger om bagefter, og hvor meget sådan feedback de giver bagefter. Og dem, der arbejdede i ledernes mødecenter, måtte til sidst sige, at nu var der simpelthen lukket, der var nogen, der skulle hjem. Der var rigtig mange kommentarer, rigtig mange spørgsmål, og rigtig mange, der havde noget, som de gerne ville. Og jeg har efterfølgende også fået rigtig mange mails fra mange, som godt kunne se det her med, og få gjort det enormt konkret, og få gjort det enormt simpelt. Så responsen har været enormt positiv, og det er også det, der gør, at det så bliver udbudt igen, og faktisk flere gange her i efteråret, fordi at der er rigtig mange, der har kunnet se værdien i det, og som får de værktøjer, man skal bruge for at få det næste job. Dem, som kommer med på kurset den her gang, skal glæde sig rigtig meget til at få min vinkel på, hvorfor stillingsopslag generelt er noget virkelig møg. Og det skaber altid lidt spændinger i salen, fordi der er mange af jer, som kommer med på kurset, som er vant til at skrive de her fuldstændig elendige stillingsopslag. Men det, som man kommer til at gå hjem med, det er, at jeg får vist, hvordan får man virkelig knækket dem her over på en måde, som ved præcis, hvad man skal lave. Så det bliver meget lettere både at søge det, men også at håndtere jobsamtalen og i sidste ende lande jobbet. Det, som deltagerne får med i forhold til ansøgninger, det de gør anderledes, det er, at når man reelt set ved, hvad det er, man skal lave, når man får ligesom knækket den del af stillingsopslaget, der gør, at man ved, hvad man skal lave, så skriver man en ansøgning om, hvordan man vil gribe de her opgaver an, i langt højere grad, end man skriver en ansøgning om alt det, man har lavet, for det er det, man læser om osv. Så ansøgningen bliver fuldstændig anderledes for arbejdsgiverne at læse, fordi de jo faktisk viser, hvordan man vil gribe opgaverne an. Og det er det, der er spændende for arbejdsgiveren. Det er det, der gør, at de får lyst til at tale mere til en samtale. Det er det, der gør, at de har noget at tale mere om og udfordre jer på. Og det ændrer sig. Det billede af, hvordan man skriver den her ansøgning, ser meget anderledes ud, når man har været med på det kursus, som jeg holder. Når du deltager på kurset, så udover at du selvfølgelig er med den her aften, og der giver dig stort set alt, hvad du overhovedet skal bruge. Men når du så kommer hjem, så tænker du, ej, det gad jeg godt lige høre en gang til. Så kombinerer vi det, fordi vi havde stor succes med at lave online-kurset i foråret her, og de fysiske kurser i efteråret, så kombinerer vi de to ting. Så der er både et fysisk kursus, hvor der er vi mødes, og når du så kommer hjem, så får du adgang til online-kurset, hvor du kan gense mange af de ting. Du får min fulde guidebog, der ligger herinde. Og du får faktisk også mulighed for at stille mig spørgsmål i en måneds tid efter kurset. Så det lukker ligesom op for, at det ikke kun er de par timer, hvor jeg kommer til at give dig det meste, du skal bruge. Men når så spørgsmålene kommer frem, lad os sige 14 dage eller 3 uger efter, så er der stadig på linjen, og så vil du stadig kunne gå ind og repetere tingene og få svar på dine spørgsmål.